Halløj, og velkommen til. I dag, det er sådan, at der er kommet en rigtig dejlig update til Fortnite, som sådan har ændret rigtig meget i spillet. For det første, så er der kommet det der pop-up settings til Fortnite. Hvis det er normal game mode, det vil sige, at man får, når man værsker, man nakker en, så får man både 50 skjold eller health, alt det, man nu mangler, og så får man mats. Og så er der et map cap, det hedder det ikke, mat cap på 500, altså hver, så synes jeg, før kunne man have 999, 3 og metal og sten, nu kan man kun have 500. Så man kan have 1500 mats i alt, men man får så også mats hurtigere, fordi når man ja, slår på ting, at så er det er gået op med, jeg tror det er 40% eller sådan den stil. Så man skal ikke farme så meget, men man kan stadig ikke have så meget mats på den måde. Og så er der RPGs er blevet nerfed, og deagles er nerfed, og fly er nerfed, og alt muligt. Det er rigtig dejligt. Så i dagens video, der starter vi med at spille et par squad games, hvor vi ligesom får prøvet det nye ud. Jeg får prøvet den der nye, det nye våben. Den der en enkelt gang. Jeg nåede ikke spille så meget med det. Jeg ved ikke lige, hvad jeg tænker om det. Det virker lidt OP, både og. For den gør meget skade, og man kan skyde hurtigt med den. Et eller andet sted, så vil jeg nok hellere både have en sniper og en AR. Hvis det er en AK i hvert fald. Jeg ved det ikke. Det er sjovt nok. Og efter det, så spiller vi noget creative, hvor vi har fundet sådan et escape map, som ja, vi forklarede for ikke så lang tid som sidste gang. Der var jeg så ikke med. Der er nogle af de andre, der spillede her for ikke lang tid siden, fordi der skulle jeg se noget fodbold. Det skal der også have plads til. Yes. Men ja, nyd videoen. Og hvis I har lyst til at købe skin i shoppen, ligesom mig, som har købt det her, jeg ved ikke, hvorfor jeg har købt det. Det er sådan, okay, det ser sej ud, når det er blevet opgraderet, og det gør man, der er sådan nogle challenges til den. Yes. Men hvis I, ja, hvis I ser noget i iTunes-shoppen, I gerne vil købe, så må I gerne bruge min kode. Det er Kønne, som jeg også hedder in-game. Og I trykker bare hernede i Support the Creator, og så skriver I mit navn og trykker accept. Og så accepterer den, fordi det er en ja, kode, der er godkendt. Og så støtter I mig. Så, yes. Tak til jer, der har gjort det, og jeg håber, der kommer der masse nye til. Men ja, nyd videoen. Hvad fuck er det for noget, der er kommet? Mr. Slick Willis, what the fuck? Mr. Slick Willis Block. Det er sgu nogle sjove navne, de har. Og first fun, så får fuck, der er en for mig også. Jamen, det gjorde jeg også, og så blev jeg blæ. Ja, der er en for mig også, Nuffy. Hallo, han hakker mig ned. I kan nå det. Jeg har ikke noget. Ja, jeg har ikke noget. Ja, I når det ikke. Jeg har ikke noget våben. Så find der et våben. Der er jo ikke noget våben her i det her sted. Find sgu da et våben for helvede, der kører. Jeg kigger i hele den her store ting. Der var ikke et eneste våben. Jeg var faktisk ikke klar over det. Jeg fik shield, da jeg dræbte ham den første. Ja. Og shield og mat. Jeg lige 50 af dem. Bum. Jeg er død. Jeg fik en her. Det var med det, ikke? Ja, nu fik. Helt ærligt. Hvad er det? What? Han er ikke lyd på ham her. Oh, det var ikke jeg. Der er et skud der. Nu er den. Jeg tog mig. Der er en, der ramte 150. Jeg kan godt lige tage. Oh fuck! Fucking hell! Hjælp! Nede under! Oh, nede under. Nej. Oh my god. Så gemme mig. Fanden står der en dernede, og hvorfor er han fuld op i? Ingen idé. Er han død? Så er der en femse. Fyrkeri! Han er ramt skjold og hvid. Og hvid igen og hvid ingen til. Hvor er han sat på eller hvad? Han er død, han er. Det er ikke ham, der er nogle andre, han er. Kom mig. Og så er han nødt. Han er nok sammen på ballongen. Et loon. Kommer I mere med en quad, eller hvad? Ja, jo, det gjorde det. Fik vi ham med? Nej. Det er mere ham. He is hella bad. Ja, jeg vil ikke have en gang. En med mig. Bygger lidt op. Jeg har en 40 skjold eller sådan noget. Jeg prøver at få Rizzo særlig. Ja, jeg har høje. Kønne, der kan du ikke komme noget. Ej, shh. Du er her. Han hopper nok bare ned. Og tabo. Tak. En mand. Stor op på en lige på. Du stod på en venstre. Jamen, jeg vil hellere have kills, så får jeg også med. Ja. Men nu var det bare fordi, du sagde, at du ikke kunne finde nogen før. Åh, ude bagved. Nej, nej.
der ham der. Ej, de er bobs. Ja, det... Det burde være easy kill, easy life. Hvorfor er de også så turrets nede i bunden? Hvad er det ikke? Oh my god. Nå. Hvor er du det? Hvor er du det? Boom, tak jo. Næ, okay. Den ene er hvid, den anden er hvid. Var det... Nej, okay, nej. Jeg har ham. Er en anden, der skyder på at skyde ned. What the fuck, du blev ramt af? Roger, Roger. Nå, jeg kan ikke... Nå, derfor. Okay. Ja. Det går vi mig også. I'm the comings. I'm the comings. Stå mere end mig. I'm the comings. En af vejen holder i bunden. Over der kommer så under bunden, så. Så er der en over. What? Skal vi så komme hjem? Jeg var svømmet to, så kind. Der er en her ved mig. Oh, jeg kommer til at droppe. Han er meget low, ham her. Der har mega low, nice. Åh, oh, en mere. Så den ramte mellem mig og jer. Han er low. Han er død. Og oh, dernede ved ruin. Ah. Der er to, jeg hopper ud. Først. Jeg er absolut fucking oh, med. Der er også nogen op med. Oh, Sony go! Men hvor mange af dem har redeployed? Det bliver spændende at se. Det. Sony kommer, boys! Det var en, det var to, det var tre. Ja, det var så to, jeg nærkede hernede. Der var nogen, der var rift. Jeg satte den der turret der, det var ikke så godt. Jeg troede, jeg kunne hoppe op på den og skyde. Jeg blev skudt ned. Åh, der er en, der bliver skudt ned lige foran os. Han er død foran os. Ej, så kraftig, I må også uvendigt. Det er rigtig godt. Faktisk. Det var dig, der gjorde det, kvinde. Ja, ja, jeg spiser ham, men alligevel. De løber, de... Ja, høj. Vent, der er to dernede. Ja. Fuck, det kunne have været godt at have de der freezing bombs der, sådan, så lige kunne poppe dem ud i zonen. Ja, men det kan godt være. Han kommer her. Han kommer nu. Keep up. Han får ikke lov til det. Jo, han har healet. Ej. Han er hvid. Eller blå. Han er blå. Jeg er little cunt! Wow, trækker man shotgun frem i en pickaxe fight! Det er kratig med ikke god stil. Okay, nu skal du se. Skal vi, er der action? Er det det? Hold kæft, den ninja jeg er. Jeg tror, han er lead agent, det her. Hvem ser det dig? Oh fuck, der var to elite. Det var forkert våben, det der. Men hvad? Og der er en bag, okay. Du ser dem, babe. Tag dem, babe. Jeg har fundet et hul. Nej, det kan du ikke, så skal du spæk til. Nej, nu er den væk. Nå, sådan. Jeg har fundet et hul. Jamen, jeg har fundet en trappe. Og jeg er fuld mulighed til Fasaki og fandt trappen. Jeg er et hul. Hvor skal jeg så hen her, kønne? Har du også gennem på den? Nej. Hvem ser du dum? Jeg kommer ikke ind i kornet før. Sister. Ja, vi er overhovedet sikre på, at vi overhovedet skal... Nå, Vinny, der var det nice pad, der skal jeg igen. Åh, oh, er det den rigtige vej? Jeg har ikke været oppe på trappen. Er der overhovedet en rigtig vej? Jeg tror ikke bare det hele, det bare er... Jeg tror det kan jo godt være. Er det bare et andet sted, man skal under trappen, måske? Jo. Nej. Du skal tro på det. Ring. Så buddies! Nej. Ja, det er værd med at gå og blokke mig sådan det, jeg kunne. Jeg skal have autodoor åben på, så jeg kan se, hvad der er. Jeg kan ikke komme tilbage. Prøv at den vej tilbage. Her til det totalt. Nej, jeg skal tilbage og sidde dernede. Nej, vi skal frem og se på totalet nu, fordi vi skal hen og se på totalet. Okay. Det kan være, man skal trække i håndtaget. Trække i håndtaget, Kronk. Kronky boy. Nåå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  man skal bare herind. Ja, bare hop ned. Ej, ses. Fucking idiot. Hvorfor er det her så fucking svært? Yes. Altså, der er et hul dernede, der får det ud til trap eller andet. Vent, hvad gør jeg nu? Nu er jeg herinde. Ingen idé.
Boys. Vi er ikke sikre på, at det er det rigtige sted heller. Det er det rigtige sted. Fuck, det der var en trap! Jeg kan se noget her. Jeg ved ikke, om det er her. Jeg har ikke tjekket nu, men jeg vil have jer med. Du vil have os med på eventyr. Vent på mig, jeg er en eventyr. Okay. Hej. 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 Ja, riff to go, mate. Ui, det tog lang tid, Det er en fancy måde at komme videre på det her. Det er lidt nederen, hvis vi lige fejler nu, så kan vi ikke komme op. Hvilket rør? Jeg tager ham her! Jeg tager med! Jeg har ikke på fødderne, jeg kan ikke tage med! Jeg tager med! Yeet! Okay, jeg er gået i stå. Jeg løber ikke mere. Oh no. Okay, man stopper næsten hele tiden. Det blev vej! Det er ligesom mig i sådan en land, jeg har sådan nogle rutsjebaner. Det er heller ikke rart. Der ender du bare ikke med at dø eller check out early. Nej, men man ender med lige at få sådan et dumt mærke på ryggen. Hvorfor? Det er også irriterende. Hvem dør? Ej. Jeg venter lige på, at I alle sammen dør. Rift mig. Jeg har fundet en parkourbane. Hvad var det for en af dem? Var det... Den til mod venstre. Og der skal man selvfølgelig dodge den trap der, ja okay. Åh, men det er da et fancy rør, han shower altså overfærd med nogle skills. Der bliver altså bare showet. Jeg hopper bare. Jeg er en kanguru. Jeg er gået ind i vinduet. Jeg kommer aldrig ud igen. Hold da chef, der er mange døre. Jeg kommer aldrig ud igen, jeg er i fængsel. Okay, kom ud. Godt sagt. Tag en dør her og løb! Det her rum ser rigtigt ud. Oh, der er sådan nogle jitter! Hvad gør de her? Der er også traps. Fucking hell. Hvad gør de der stød ting? Giver de stød? Ja, fuck, der var en trap. Men pas på, der er en trap også til højre. Der er to traps. Så du skal... Der er ikke noget herinde. Er der noget to traps? Det ved jeg ikke, det har jeg ikke set. Prøv at gå rundt om dem. Se om der er noget derinde. Der er ikke noget! Vi er dead! Vi er dead! No, vi skal den anden vej måske. Ja, vent hvad. Hvorfor har de lavet sort? Det er pisse irriterende at se. Wow. Det er faktisk mucho racistisk, det der. Ja, hvis jeg sagde det om en person i en kamp. Det er det ikke svært. Det er lort. Vi skal ind og dø i den trap. Jeg er her. Og så bliver der også skudt rundt. Der er et rum, hvor der rent faktisk er lidt større end. Wow, what the fuck? Sindssygt. Skøt. Det er her. Og så skal man have en balloon, og så skal man bare rundt og tjekke alle døre. Wow, okay, det var et cunt move, det her. Jeg glæder mig til det her. Ja, men så der er et rum, hvor det ligner det rigtige, og så er det ikke det rigtige. Hvad skal man med ballongerne? Nå, skal vi bare få... Okay. Vi skal tænke, hvilken dør der er den rigtige. Wow. Jeg prøver at kigge ned i alle dine... Jeg hopper heller ikke ind i dem alle sammen, og det er måske en fejl. Det gør jeg ikke. Jamen, det tror jeg også. Jeg går lige ind og tjekker alle sammen. Det magter jeg ikke. Nej, det gør jeg godt nok ikke. Jamen, sidste gang, da jeg var igennem sådan en isting her med Bounder, så var det ikke den rigtige vej. Det er den rigtige vej. Nej! Oh my god! Han kan igen. Respawn. Please. Var der checkpoint, som du bare ikke fik, eller hvad? Fuck! Jeg er tilbage på etteren. Nej! Den skal ikke gå hjem. Hvad for en var det? Et eller andet hen på venstre side. Åh, det var sjovt, at der skete for nu. Ja. Var det den, hvor der var sådan nogle lilla ting, orange ting indeni? Pas, det er den sidste, jeg nåede til hen på venstre side. Jeg var den, der var forrest anden. Så. Sidste er den række af døre, der åbner derhen. Altså, det havde ikke været sjovt, hvis det var mig, for så havde jeg ikke været her mere. Ej, det burde ikke tage så langt, så jeg kom tilbage igen. Over på bagsiden, og så på den, lige når man kommer ind til venstre. Jeg har ikke tjekket dem. Okay, jeg tjekker den lige nederst. Vi tager et lag af gangen hernede fra. Nej, jeg har taget alle dem der. Tak, dem ja, jeg gør det alligevel igen. Så gider jeg ikke. Jeg tror, det er nemmere at tage sådan et lag af gangen. Nu gør jeg det her. Nu gør jeg noget andet. Sådan her. Så hopper op og ned hele tiden balloner. Det er kraftigt irriterende. Mm-hmm. Ja, det er lort. Men det skal du alligevel gøre på næste level. Der står 17 her. Jeg har fundet vejen. Hvor kende kønne? Skal jeg lige... Okay, på venstre side eller et sted, der er sådan en, hvor der er sådan to huller. Hvis det er to huller. Kan jeg komme op her igen? Det fik jeg, man kan. Er det sådan et stort rum? Der er sådan... Nå, herinde. Der er sådan to huller. Så hvis du kigger mod dem, så er den til højre, den går nedad. Mr. Sergey, mand. Var det ikke dig, der tjekkede dem herovre? Jo, der har du også... Har du den til højre og går nedad? Nå, dernede! Der har jeg ikke været ned. Nej, så kom her. Oh my god. Nej, du er forkert, tror jeg. Det var den, jeg tog, sikkert.
Den anden har ikke været nede. Nej, og man skal dø, eller hvad? Ja. Jeg vil ikke. Og jamen, Senior Cummings. Og så har jeg ikke... Ui. Hvad er det nice? Næh. En lama. Der er også lidt sneaky, sneaky. Ja, så er der rigtig mange veje her. Det er jo spændende. Hey, bodies. Hej. Altså, vi starter bare fra enden af. Går yes, vi gør. Angreb. Vi har fundet sig, hvad det var. Det var ikke den. Venstre. Okay. Venstre. Venstrosity. Altså, det er lidt sjovt, hvis det er højere nu. Ja, det ja. Du. Det er lidt en klassiker, i hvert fald. Det er en klass. Ah, nej, det er safe, men det er god skik, det der, drenge. Det er så er der bare flere... Ja, men så er der bare flere dør, der skal åbne. Hvornår, man dør. Jeg blev skadet 1000. Ja, ja. De tager lige dem der. Så okay. Det er simpelthen bare trial and error igen. Han dør der. Nej, vi er... Ej, okay. Nu er vi din kant. Okay, nu er det kyndes tur. Vi tager en dør. Okay, kyndes tur. Vi tager en hver. Nej, okay. Vi tager en hver, ja. Tager en hver. Okay. Men nej. Så kommer vi igennem på grund af spawnprotection, så kan vi ikke finde ud af, om det er den rigtige. Ja, det er præcis. Okay. Det er ikke det. Og så vender vi. Kyndes vel forkert, så er det Sakis tur. Mig, Pimps. I åbner lige alle, så vi ved, hvor fint det er. Så lukker vi bare dem, der ikke er. Saki? Jamen, jeg vælger den her. Fuck. Dårlig. Bimse, så er det dig. Din tur. Nej, jeg tog den der før. Bimse! Ja, og hvad gjorde jeg så? Så tog jeg den. Det er ret nok. Luk jeg den tror, der, eller? Jeg tror, det er den her. Jeg er igennem igen, boys! Luk lige der, så vi tager den. Jeg kan ikke komme tilbage. Jesus. Nej, mate, så skal du ikke lukke jeg igen. Jeg har lukket den. Så er det ikke min tur til at vælge. Jeg håber, det er din tur til at vælge. Det er på grund af, at du ikke åbnede de døre der. Så er han ufi. Så... Okay. Han vælger rigtigt. Man ved det. Åh, hvor irriterende. Sådan noget her er jeg fucking god til. Man bare skal være heldig. Nej, det var forkert! Højt! Nu er du rigtig god til, hvor man skal være heldig. Jeg tror, man skal hoppe over her bare. Jeg tror ikke, du kan over det. Watch me. Men skal man bare løbe over dem, eller skal man hoppe inden også? Så jeg var bare, da jeg nåede nogenlunde toppen, der gav jeg bare skuldvide, bare max gas, og så hoppede den. Nå, skal vi lave en klassisk bimse her så, og så lige... Hvor er loser dansen? Den var der. Lige der, okay. Yes. Det er jo forkert i mode, vi bruger. Det er jo good vibes, vi skal jo hætte på ham. Det er ikke engang nøje. Okay, så prøv lige en af jer at hoppe tilbage, og så dø. Nej, det kan I, fordi jeg har taget det. Kan I ikke, take point. Lød toren ned, altså også. Et hop mere, så ender jeg noget mælk. Hvem skal de bruge balloner? Hvordan skal vi gå derind? Der var hul. Jeg kan også stå. Jeg røg ned, hvad gør sådan her bare. Ja! Okay, råd. Der er også ikke plads af svægt til overkommen. Nej. Man går op herhen. Og herhen. Ja! Du har lavet nuff-nuffen! Ja, kønne. Ja. Hvor står du? Står du på noget der? Skal man bare ja. B-hop hele vejen over, eller hvad? Så er der også noget her, ja. Ja. Så er det din tur. Jamen, jeg sætter lige spray her. Okay. Nå, så der ved vi. Den er god. Okay, så jeg prøver at hoppe her, altså. Fuck. Den er til højre. På den firkant der. Hvis det ikke er nogen. Ja. Ish. Hej Nufi. Hej. Vi har en spray her. Eller to. Boss. Okay. Så er der døren. Jeg har den. Det kan godt være, I skal hen på den anden først. Nej, jeg vidste! Var der en dernede, Nufi? Nej, det så jeg ikke. Okay, kønnehoppet de er det her. Ja, for jeg tænkte, at man skulle kunne stå på et eller andet for at komme ind ad døren. Jamen, jeg troede trekanten var på den modsatte side af døren. Sådan, så man skulle sådan lave et svært hop. Trap money, Benny. Kønne, han baiter den simpelthen også lige. Her var lukket. Den dør mere. Jamen, så you can do it.
Jeg tror på dig, babe. Der er åbent her. Yes. Ja. Hvem siger det var faktisk? Er det den rigtige vej, jeg er på vej her? Er det det? Det lige, kunne godt ligne. Vi har rigtig meget tabt nu, i hvert fald. Det ja, nej, nej. Ej, kæverdrin. Nej, what, så går den af igennem døren anden gang. Det er fug. Saki tog et L ind i Ibiza. Er det tjek? Da. Skal du med, Nufi? Oj, det var lige ved at gå galt her. Jeg var lige ved at gå ned i checkpoint ja, til nummer 7 igen. Jeg går derind. Eller, okay. Hvad sker der? Ja, her er hernede, længere ned. Jeg tager godt at gå ind. Ja, okay, så prøv at gå ind. Jeg er gået ind. Så prøv at gå ned i det hul her, Nufi. Nej. Gør det. Prøv at gå ned i det hul der. Nej. Gør det, Nufi. Gør det. Prøv at gå ned i det hul der, Nufi. Prøv lige at gå væk, Saki. Nej. Er der nogensinde nogen steder, hvor man har kunnet det? Nej. Man ved det aldrig. Der er altså også, man kan gemme, eller man kan gemme dæk nede i jorden, så man ikke kan se dem, så man skal kigge op i loftet. Måske er der noget noget. Det tror jeg ikke, men jeg kommer. Nej, det blev ikke. Nej, der har vi lige været. Nej, ikke her, det var det næste gang. Jamen, det var kønner også lige været. Nej, jeg tror, jeg måske har fundet noget her. Jeg kan ikke bait de traps. Prøv lige at dø, og se hvor jeg er herinde. Ej. Hvad syv søren er det nu, det for noget, det der kød? Ja, jeg gik. Den, så hopper jeg op på noget torches. Prøv jeg. Jeg sidder stok. Fuck. Bare tålmodighed nu. Jeg væbner mig med tålmodighed. Hvem så døde? Det er sgu ikke tålmodighed. Nå, der er mig flink. Det vil jeg rigtig vej. Jeg kan ikke hoppe her nu. Der er en kæmpe. Hvis... Der er sådan et rushebane igen. Whee! Mr. Sergej. Yes, nummer 9 her. Jeg har i Sergej Frans. Man skal jo ind her jo. Let's go. Bimse er givet op. Jeg melder den. Bimse er givet op. Så er det nu. Go. Go. Er det en kæmpe lige gæk? Jo, et launchpad. Endnu et launchpad. Hvor? Er der endnu et launchpad? Derovre. Dernede. Nå, der. Hvor er det launchpad herude? Jeg mister Bim. Nu fik du i vejen. Ja. Jeg simpelthen mister Bim til. Men skal man ikke gerne have de der orange der? Dem dør du af, så det tror jeg ikke. Nej, ja, dem dør du af. Så gør jeg det ikke det, boys. Så prøver jeg at lade være med det. Ish. Jeg tror. Au. Nuff. Yeet machine. First! Comment på sidste level. Oh. Okay. Oh fuck. Det var du nok, okay. Bliver den her traffic baitet? Hvad? Gør man de orange boys, siger det? Ja. Eller lyver du? Ja, de orange skal man lidt holde sig fra. Nå. Godt nu, tak. Så lidt, mate. Det var ikke her. Det er din tur. Nå, jeg har også fundet sådan et sted, hvor du skal. Betyder det nok, at det er en forkert vej, tror jeg? Ikke det. GG, motherfucker. Good gaming. Dernede, hvor vi var kørende, hvor vi baitede trappen, og så bare gå hen. Gå til højre, når du kommer ned ad trapperne. Helt andet i stallen. I stallerne. Hvordan ligger der? Stallerne ris. Okay, helt ned, siger jeg. Dårligt. Jeg synes, det var meget godt. Jeg er på 9 af køle. Jeg er på vej ned. Og så skulle vi forbi. Ned ad trappen, eller hvad? Ja, bare løb forbi den trappe, den aktiverer ikke. Og så lad os stå og danse for ham, når han kommer hen. Og så er der en stald. Hvad skal man bestalle? Jeg har lige vist mig selv. Har du det? Nå, det er. Skulle da kigge. Skulle da kigge for helvede, køle. Yes. Skulle da kigge. Køna! Det er fast i det her. Kan man... Men der er rigtig mange veje, fordi vi fandt heller ikke den, der førte tilbage til... Til den der med dørene. Oh, you're so stupid. Yes. Hej. Hej. Vi fandt ikke den vej, der førte tilbage til alle de der døre der. GG. Er vi færdige? Jeg tror, det her det er sådan en fest... En festsimulator. Men så er der altid en toer til en anden dag. Ja, det er rigtigt. Ej, det er udmærket. Hvem ser med på en toer, tror jeg? Vent, hvorfor bliver jeg stuck hele tiden? Ease to ease, åbenbart ikke godt. De bugger altid rundt i svinget, dem der. Mhm. De blev. Åh,
Oh my god, du tager alt min is. Jeg har ikke tip hop. Jeg vil gerne have is. Kæmpe først. Hey, så pay, så lad mig gå i sig.